som I ser, det her det er en skraldespand. Det her nu, det er nogle af mine bamser og sådan nogle rundstykker af mine knækker. Og så er det her en vej, som I kan se rigtigt. Det er måske ikke så tydeligt. Så har vi nogle skyer. Der er rigtig godt vejr. Og så har vi en skov på en måde. Og så, som I kan se, så ser det ud til, at der er rigtig mange biler. Og vi er på vej til Horsens. Og vi er der måske om 11 minutter eller sådan et andet. Men vi håber, vi kommer til at hygge os. Så jeg får en tablet. Men nu er tilbage næste dag. Så skal vi til Spanien, og der skal vi rigtig meget hygge os. Og det kan jeg love dig. Hilsen Tobias og Helle.